Så er det lige om lidt, vi skal til det. Her bag mig er Gradski Stadium her i Podgorica, hovedstaden i Montenegro. Det er derinde, der om ganske få timer bliver spillet en ret afgørende VM-kvalifikationskamp mellem Montenegro og Danmark. Vi gør os klar til en varm aften her i Podgorica. Lige nu er der vel 3-24 grader, der er høj sol og perfekte betingelser for en fin fodboldkamp og en varm aften kan vi godt forberede os på. Det har tidligere været rammen om nogle dramatiske begivenheder i det her stadion. For et par år siden spillede Rusland en VM-kvalifikationskamp, der blev afbrudt efter 8 sekunder, da målmand Akinfeev fik en raket i hovedet, og kampen blev senere afbrudt, og Montenegro blev dømt som taber med 3-0. Så dramatisk behøves det ikke at blive i aften, men vi var på stadion i går og set landsholdet træne, og det er meget, meget intens stadion, et meget kompakt stadion, hvor tilskuerne sidder meget tæt på spillerne. De er ikke ret meget længere væk end en spytklat, og det er normalt bare en talemåde, men lige præcis i aften kan det godt blive virkelighed for de danske spillere, der i hvert fald skal forberede sig på en varm omgang. De skal forberede sig på, at de bliver presset fra både spillerne og fra publikum. Konditionerne for kampen er jo forholdsvis simple. En sejr til Danmark, og vi er meget tæt på at erobre den anden plads, der kan give en playoff-kamp om at komme med til VM. Uafgjort kan være udmærket, fordi så kan vi ved en sejr over Rumænien på søndag i parken formentlig sikre os andenpladsen, hvis vi går ud fra, at Montenegro ikke vinder i Polen. Og hvis de gør det, og hvis vi ender af point, så er det jo som sagt, eller som tidligere nævnt i forskellige sammenhænge, så er det jo målforskellen, der er afgørende, og lige nu er den helt lige mellem de to hold. Begge hold har scoret 18 mål og indkasseret 7, så selv med et nederlag i aften vil Danmark stadigvæk have chancen for at spille sig videre. Netop på grund af det her med målscoren, så vil Danmark godt nok være ringere indbyrdes end Montenegro, men hvis Montenegro taber i Polen på søndag, og Danmark samtidig slår Rumænien, så bliver som sagt målscoren afgørende, så derfor så er alt ikke tabt, hvis vi taber i aften, men det er der ikke nogen grund til at gøre. Herfra vurderet, og også efter snakke med forskellige kloge hoveder hernede i Montenegro, så har Danmark et bedre hold end Montenegro. Det er spiller for spiller bedre, og det afbud Montenegro har fra topangriberen Fatos Beşiktaş rammer dem hårdere end afbuddet fra Nikolaj Jørgensen rammer Danmark. Dermed ikke sagt, at det bliver nemt. Det gør det helt givet ikke. Montenegro har præsteret fint på hjemmebane. De har kun tabt til Polen 2-1 på hjemmebane, har vundet de tre andre hjemmekampe, og de har jo i Stefan Jovetic en afsnarme fuldspiller, som de kalder det nede i Tyskland, en spiller, som kan afgøre tingene selv. Det gjorde han også i parken, da han lagde op til Beşiktaş enlige mål, der gav Montenegro den 1-0 sejr, som jo stadigvæk gør forbandet ondt på det danske hold, som landstræner Åke Hareide nævnte på pressemødet i går. Hvis Danmark havde vundet den kamp, havde de ført puljen nu og havde stået med rigtig fine chancer for at kvalificere sig direkte til VM. Nu må Danmark forhåbentlig ud i en playoff-kamp eller to, eller det bliver så to, mod en endnu ukendt modstander. Vi kan frygte, at det kan blive Italien. Vi kan håbe på, at det måske bliver Bosnien, men det er altid det er alt sammen fremtidsmusik. Her nu gælder det et drama her i Montenegros hovedstad. På pressemødet i går fortalte Åke Hareide, at samtlige spillere er klar, og meget tyder på, at det danske landshold stiller op i samme formation som i den seneste kamp mod Armenien, den seneste kamp mod Polen. Dog selvfølgelig med den undtagelse, at Nikolaj Jørgensen ikke spiller. Han er ude med en skade. Han bliver formentlig, eller ret sikkert, erstattet med Josef Poulsen. Det betyder så også, at vi får endnu en gang Niklas Bentner at se som indskifter. Formentlig. Han starter i hvert fald på bænken. Der er ganske få timer til kick-off her i Podgorica. Vi venter i spænding og håber det bedste. Vi ønsker alle hjemme i Danmark, og også de få danskere, der har taget turen hernede til Montenegro, rigtig god kamp.